I dag er der et foredrag med Trine Gadeberg herinde på caféen, som vores lokale aftenskole holder. Vi er taget ind for at skal interviewe hende, og så sidder vi med Trine Gadeberg, som har lige givet noget med Pelle og sådan lidt forskelligt. Du er jo uddannet skolelærer, men hvordan begyndte din karriere med sang og skuespil, Trine? Jamen, det var mine forældre, der hiv mig med på i revy i Holste. Hvert år havde de sådan en revy, og så spurgte de, om ikke det var noget for mig, og det gjorde jeg, så jeg tror, jeg startede med at synge, da jeg var en 10 år gammel. Og siden har jeg jo bare skrålet. Ja, det må man sige. Du har lært mange forskellige ting i din karriere. Hvad har været mest inspirerende? Inspirerende, det er som altid publikum, fordi jeg elsker at underholde for publikum, og alt det, de giver mig, det tager jeg med hjem i kufferten. Så det mest inspirerende, vil jeg sige, det er publikum. Hvordan synes du så, at publikum har været her indtil videre? De bedste, jeg har haft i dag. Det er et rigtig godt publikum. Så du har været andre steder end i dag? Nej, det er jo bare en joke. Nej, det har jeg ikke. Men nej, det er et dejligt publikum. Ja. Jeg synes kun, jeg er dejlige publikummer. Ja, fedt. Nu er der jo ikke så længe til, at det er jul, og hvor mange skal sikkert se en masse julekalender. Men hvem? Men der er også mange, der husker dig nok for Pyt i Nissernes Ø. Hvordan kom du til at være med lige pludselig i den julekalender? Jamen, julekalenderen startede ved, at Flemming Jensen han så mig på revyscenen, og så synes han, jeg havde sådan en næse, der kunne vippe, når jeg snakkede, og det skal jeg jo ikke lægge mærke til nu, men det gør han faktisk. Og så spurgte han mig, om jeg kunne tænke mig at komme til casting på Nissernes Ø, og det gjorde jeg så, og så fik jeg rollen, og så var jeg med på Grønland, i Grønland hedder det, og på St. Croix og i Holme Åstrup. Var det ikke varmt at spille nisse på St. Croix? Jo. Vi sad jo nogle gange op i træerne og skulle, så vi sad deroppe med vores nissekostymer på, og når der var pause, så tog vi alt vores tøj af, og det var så vildt varmt. 40 grader nogle gange, ikke? Og så pludselig kom der Pelle ind i mens du tog og synger julesang, og hvad du ellers skal lave her i december. Mm. Hvordan fandt man på, at man skulle lave et show med drengen Pelle? Jamen, det var fordi, jeg kunne mærke, hvor stor en succes han var blevet på Facebook, og jeg kunne bare mærke, at der var rigtig mange mennesker, der synes han var sjov, og så tænkte min mand og jeg, kan vide, om vi skal lave et show med Pelle, hvor jeg optræder med ham, og det gjorde vi så, og så var vi rundt 50 steder i Danmark, og det skal vi også næste år. Så. Nemlig. Ja. Du har lavet flere podcasts, blandt andet Mens vi strikker og Den hvide dame. Ja. Hvordan har lytterne taget imod det? Jamen altså, det er jo to vidt forskellige podcaster. Den hvide dame handler jo om spøgelser og Danmarks historie, og Mens vi strikker handler om strik. Så det er to forskellige folk. Det er jo mange kvinder, der lytter til Mens vi strikker. Om end også, men nok flest kvinder. Ja. Men jeg synes, vi har rigtig gode lyttere. Rigtig dejlig respons inde på Instagram og i radioen, når det kommer. Eller det kommer jo ikke i radioen, men der hvor folk nu lytter til podcast. Kommer der en sæson mere af Mens vi strikker? Ja, den er vi allerede gået i gang med, og der kommer også en sæson mere af Den hvide dame. Og så pludselig kommer der jo lige pludselig noget mere tv ind, så kommer du til TV2 Nord, hvor du så er ude og... Ja, og så blev du også noget lukket mad, og det kørte med nu. Hvordan kom en til det i stand? Jamen, det var fordi, vi har lavet Den hvide dame, og så ringede TV2 og spurgte, om vi kunne tænke os at være en del af det. Så det har vi været nu i nogle sæsoner, ja. Der har kommet et nyt afsnit, hvor man virkelig kunne se, hvordan du blev skræmt. Ja, men det er heller ikke sjovt at jagte spøgelser om natten. Og så, hvad har været den mest uhyggelige oplevelse i forbindelse med jeres podcast, Den hvide dame? Men det var en gang, hvor vi sad og optog inde i vores skur, og lige pludselig så sprang lyset ud af vores lysestag, bare mens vi snakkede om et eller andet spøgelse, kan jeg huske, og lige pludselig sprang det bare sådan, bum, og landede ned på gulvet, og hunden reagerede bare sådan voldsomt, sådan. Jeg tænkte, hvad sker der herinde? Så vi var nødt til at slukke mikrofonerne og tænkte, hvad er det her for noget? Det var meget uhyggeligt. Jeg har jo hørt, at din mand Kasper skriver mange af dine tekster. Ja. Hvordan fungerer jeres samarbejde? Kommer du med idéerne, han skal skrive, eller hvordan? Ja, altså, jeg siger til Kasper, jeg synes, det kunne være sjovt at lave noget om et plejehjem eller et eller andet. Så siger han, ja, det kunne være sjovt. Så skriver han derned, og så siger jeg, det skal være grovere endnu. Ej, siger han så, det skal være grovere. Og så går han ind og skriver lidt om, og så siger jeg, det skal være grovere endnu. Og så lige pludselig så rammer vi den. Så det er sådan et godt samarbejde, jeg har med min mand. Og nu når vi snakker om Pelle, så fortalte du jo, at her
det er på næste fredag jo, der kommer der en decideret julekalender. Mm. Hvordan er det pludselig kommet i stand? Er det noget, jeg har tænkt over i et år, eller sådan? Nej, vi startede for nogle måneder siden, hvor jeg sagde til Kasper, jeg tror, det kunne være sjovt at lave Pelles 24 lover med ham på Facebook. Og det synes han var en god idé, så vi har skrevet 24 bittesmå afsnit. Så det starter på fredag, ja, næste fredag. Og kan du sige, nu tænker jeg nok, det jeg skal nok nå at komme ud inden den 1. december, men hvordan kan folk, du fortæller jo, at man kan vinde måske en hue med Pelle og ja, forskellige ting, hvordan kan man gøre det? Jamen, hver dag er en ny quiz, så kan man måske gætte et eller andet, der bliver stillet spørgsmål, og så kan man gætte på det at skrive sit navn ind, eller ja, gætte rigtigt, og så trækker vi en vinder, som næste dag får at vide, at du har vundet en t-shirt, eller du har vundet billetter til Pelle-showet, eller hvad det nu end er. Ja, da vi kunne se, at du ja, kom her til Fyn, der var vi inde, lad os sige det så meget, vi var meget inde og google på dig, der kommer jo mange ting op. Gør det det? Ja, no. Og blandt andet står der, at du er jo gift med ham der, Kasper Lefebvre, ja. Og vi snakkede om i hvert fald på medie, at han er i familie med Mark Lefebvre. Ja, det ved jeg faktisk ikke, om han er, men der er jo ikke så mange Lefebvre herhjemme i Danmark, så det kan jo være helt ude i det yderste periferi. Er det noget, du ved? Jeg ved det ikke, men altså, det er ikke noget, de har snakket om, så jeg tror det ikke, men det er jo meget sjovt, de laver det samme, altså comedy, ja. Ikke? Fordi Kasper, han laver jo Specialklassen, som er sådan noget teater også, som rejser rundt, så ja. Og når man googler, så står det, de er brødre. Jamen, det er de ikke. Okay, det er du ret sikker på? Det ved jeg. Det er de ikke. Kaspers bror hedder Lasse. Okay. Men vi siger tusind tak for interview. Det har været sjovt. Og hvornår er det Pelle? Det siger det fra... Er det ikke fra november næste år? Oktober. Ja. Så kører I med... Så kører vi igen. 50 shows mere, tror jeg. Og det er hele Danmark? Hele Danmark, ja. Vi kommer også til Odense. Og jeg ved, I kommer til Svendborg også. Ja, også Svendborg, ja. Tusind tak for interviewet. Selv tak.